Altså, jeg startede ud i fars Beatles-samling, og blev ret hurtigt vild med John Lennon. Nå, Beatles-samling. Jeg troede, du sagde Beatles-samling. Nej. Nej, Beatles. Okay, Beatles-samling. Ja. Så startede første kunstnerfascination i John Lennon, tror jeg. Det tror jeg, det er min første sådan musikalske åbenbaring, eller hvad man kan sige. Den startede der, hvor man ligesom sådan begyndte at sådan, wow, det er spændende. Mm. Og begyndte bare overhovedet at forstå, hvad er musik for noget, hvad er sangen, hvordan føles det. Og så tror jeg, da jeg sådan var begyndt... Og så bare forstå, at det gør et eller andet ved en, eller hvad? Eller, jamen, jeg kan bare huske det der med, fra man var lille, og overhovedet ikke, man er lille, og man fatter ikke, hvad musik er, men det er ikke noget, man sådan registrerer eller lytter til. Og lige pludselig når man til et eller andet punkt, hvor man, det går op for en, at der er noget, der er musik. Mm. Og der er noget, der er nogle bands, og der er nogle sanger og sangskriver, der kan et eller andet helt fantastisk. Okay, ja, helt klart. Og det var i hvert fald John Lennon, der lige fik fanget mig der. Tak til far for det. Og så... jeg ved ikke, har du noget der? Sådan noget af det første, du kan huske? Altså det har været sådan noget dance-musik på... Altså sådan Euro Trance og sådan noget på en Discman, eller en Walkman, kan jeg huske, jeg havde. Altså de der... Helt knaldede ting. Det lyttede jeg helt vildt meget til i børnehaven, kan jeg huske. Det har måske været der. Lidt tidligt? Ja, men det kan jeg tydeligt huske, jeg hørte meget af der. Okay. Og så tror jeg, men det lyder jo også, det der musik, det lyder jo ikke som mennesker. Altså, det lyder jo, der er jo sådan, du ved, det lyder som noget from outer space-agtigt. Så jeg tror, det første der omkring, når man kommer ind i den der kanon af plader, som der bare... som alle ligesom går igennem, hvor man hører Pink Floyd og Nirvana og alt sådan noget. Mm. Det er der, det ligesom gik op for mig, at der var mennesker bag det her musik, der stod for det, eller hvad skal man sige, der sang det, eller sådan. Det var lidt mere sådan forståeligt. Yeah. Og så tror jeg, at den første sådan rigtig, altså, den første gang, jeg rigtig har dykket ned i det der med at være musiker, det har været, mens jeg spillede trommer og synes jeg skulle være trommeslager eller sådan på konservatoriet med det instrument, der dækkede jeg virkelig meget sådan videoer med trommeslager, der spillede, hvor det har bare altid været sådan, du ved, så har der været et eller andet kamera til en eller anden live-koncert, der filmede en trommeslager spille sådan, og der, jeg havde faktisk en video med ham, med en, der hedder Brian Blade, som spiller sådan en halvandet minut solo, og sådan nogle så jeg helt vildt meget af, sådan nogle videoer, fordi på den ene måde kunne man ligesom øve sig i præcis det, de gjorde, men så var det også altid fascinerende at se et menneske være ligesom i helt i kontakt med et eller andet, som man ligesom ikke rationelt kan forklare, men man kan ligesom se helt tydeligt er noget. Altså, de har fat i en eller anden måde at eksistere på, som man ikke kan benægte er fed, eller som man ikke kan benægte giver dem mening, og det synes jeg var meget, meget interessant at dykke ned i og se sådan, okay, de her musikere, hvad er det, hvordan finder de frem til det, hver gang de skal stå på en scene og spille, og få det videre ud til andre? Hvordan dykker man ned i det? Ja. Hvor det egentlig har været ligesom et studie af deres teknik, eller hvad gjorde de præcis, hvad er det præcis, de spillede på, men også, hvad for et mindset har de været i, eller hvordan kommer man derhen for at kunne gøre det? Ja. Det her, ja, der var det, det brugte jeg rigtig, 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 rigtig meget tid på. Indtil jeg fandt ud af, at jeg ikke skulle være trommeslager, så skulle jeg jo lave noget andet. Ja. Ja. Jeg tror også, så havde jeg også sådan et kæmpe Talking Heads flip i en periode, hvor jeg bare var... Det kun var David Byrne, der eksisterede, og bare var den sejeste i hele verden. Hvor det sådan lidt... Hvor man, jeg tror, jeg fik øjnene op for den der sådan lidt mere... madness-karakter, der også interesserer mig rigtig meget. Altså sådan, hvad skal man sige, mennesket bag musikeren, eller musikken, eller hvad mener du? Nej, jeg tror mere, at det er den der kunstner-karakter, nogen formår at indtage, når de for eksempel går på en scene, ligesom Nick Cave kan, og
ja, David Byrne og mange andre. Det kunne også være Nina Simone, når hun sætter sig op på scenen og bare ser frygten gå ud bag klaveret. Og ja, så har jeg haft sådan forskellige perioder, hvor man bare er blevet sådan dybt fascineret af den karakter der. Mm. Og sådan en blanding af galskab og kunst og musik på samme tid. Ja, men Simone, hun er virkelig også god. Ja. hun er jo virkelig vild. Og så alt det der med, når man har lært at synge godt og skrive sangen og spille på instrumentet, altså så man begynder at dykke ned i det der med sådan at gøre tingene forkert og lære at synge grimt og vende hele på hovedet og egentlig være og lære at gøre det, der virkelig rører en. Ja. Og sådan, det begynder man jo sådan, eller det begyndte jeg i hvert fald lige så stille at få næse for. Og det har været en lang proces at dykke ind i det. Og så efter man i en lang periode har, efter jeg i en lang periode har dyrket sådan nogle virkelig ekstremt autentiske, ærlige, rå og smørke fortæller, så har det været virkelig nej. Så har jeg så fået sådan en fascination for sådan helt ren pop fortæller, der bare har den der super sexede, blødende vokal. Hvem for eksempel er det? Det kunne være Frank Ocean. Okay. Så du mener, Nick Cave er mere ærlig end Frank Ocean, eller hvad? Nej. Det kan man jo ikke sige. Altså, nu kommer jeg til at bevæge mig ud i noget, der er lidt farligt. Nej, det var bare sådan... Det ved jeg ikke. Er han det? Nej, det er da det samme. Det er det? Det er da det samme. Men jeg tror bare, når man er lidt i den der musikskole, nu skal man lære at lytte til de seje, rå ting og sådan noget. Alt det, der er kendt. Mm. Så er det ikke så sejt at lytte til popmusik. Okay. Så når man bliver ældre og bliver lidt mere ligeglad, så begynder man også at lytte til Rihanna. Alt muligt guilty pleasure. Halløj. Jamen, men ja... Det er i hvert fald ikke så vigtigt. Jeg tror i hvert fald, for mig er det ikke så vigtigt, hvad er det egentlig, hvordan det egentlig er pakket ind, men det er mere om folk ligesom arbejder på det der spændingsfelt, du snakker om, som er det, alt det, man kan, alt det, man er blevet dygtig til, og alt det, man... Og så alt det, man ikke kan, eller sådan hele tiden være der, hvor man egentlig bryder sig selv lige så meget ned, som man bygger sig selv op, som for mig har været det, der har... I alle de gange, jeg har følt, at det gav allermest mening at lave musik, har været, når jeg har prøvet at blive dygtig til noget, og så har skulle performe i det, eller hvad skal man sige, og virkelig været på grænsen af, hvad jeg kunne finde ud af. Altså sådan, fordi der er man allermest til stede i det, og der får man lavet noget, der er, hvad skal man sige, der har rigtig meget nerve, fordi det ligesom bare er, du kan kun overskue at gøre lige præcis det lige der. Mm. Og det gør, at det har en eller anden præsens, eller en eller anden ægthed, som jeg synes er fed, og som jeg synes både, det kan man både finde i, hos, ja, alle mulige punkbands, men lige så meget hos Frank Ocean, der er ved at lave et nyt værk, der skal kunne nogle andre ting, end det han har lavet før, ikke? Eller sådan, det... Ja. Nej, men jeg siger bare, det er bare sådan, det er jo der, det bliver interessant at lave musik, synes jeg, det er interessant at lytte til andre musikere. Ja. Det er jo ikke, fordi der er noget forkert i det. I hear you, bro. Og jeg så var til en Herbie Hancock-koncert for ikke så længe siden. Det var rimelig sindssygt. Det tror jeg, det har været mit latest, hvor jeg fløj ud gennem taget oplevelse. Det var godt nok helt fantastisk. Med en jazz-trommeslager, ikke? Jo, han var sej. Lige præcis. Han var mega sej. Ja, det var bare så mega, de var så mega punk, de der jazzmusikere. Punk jazzers. Det var nice. Mm.